Jeg står her sammen med Cecilie, som er en af de unge ryttere, som indgår i vores talentprogram. Cecilie, kan du ikke fortælle lidt om, hvordan det går med dig og din heste? Jo, med Hobie her, ham har jeg haft i et år nu. Ham fik jeg stillet til rådighed af Blue Horse, og jeg synes, det går rigtig godt med ham. Han er stille og roligt begyndt at få noget mere styrke, så jeg er begyndt at kunne lægge lidt mere på i min træning. Og så har jeg haft ham med ud til et enkelt stævne, som gik i en MB, hvor der var selvfølgelig nogle begynderfejl, men han har været super sød at have med, og det var egentlig vigtigt for mig at se, at han var sød og rar at have med i en stævne situation. Og så har jeg min egen hest også. Den har jeg lige haft med til DM for Young Rider, hvor vi endte som nummer 8. Og den regner jeg med at skulle starte i Sundeved til Eco Cup, og så forhåbentlig kvalificere den til finalen her på Blue Horse. Hvad giver det dig af redskaber til at udvikle dig og være med i det her talentprogram? Altså først og fremmest, så giver det mig en god hest, som jeg har mulighed for at træne og uddanne på. For der er jo ikke to heste, der er en, så jeg har lært en hel del af at så skulle uddanne Hobie, for eksempel, og også givet mig ting, som jeg kan tage med over på min egen hest. Og så giver det mig sparring med de andre ryttere, der er hernede. Ligesom for eksempel nu, hvor jeg er hernede, hvor jeg har fået noget undervisning, og jeg sådan har kunnet snakke omkring de forskellige heste. Og så når bare jeg er derhjemme, så har jeg tæt kontakt til sportschefen Ulrik fra Blue Horse, hvor vi ringer sammen, og jeg sender lidt video til ham en gang imellem, hvor vi så snakker lidt om, hvordan det går med Hobie, og om han udvikler sig, som han skal, og lægger lidt planer for, hvad vi skal i fremtiden. Og du står jo faktisk her på Blue Horse nu. Hvad laver du her? Jamen, jeg er hernede lige nu for at træne, hvor jeg har Hobie og min egen hest med, hvor primært så følges jeg med Nana, hvor jeg rider nogle af hendes heste og får lidt undervisning på dem. Og så hjælper jeg Ellen og Bjarke med at passe hestene. Og ellers så hjælper jeg bare til, hvor der er brug for en ekstra hånd. Og noget af det, som jeg synes, der er rigtig fedt ved at være hernede, det er det sociale. Hvor vi har det rigtig godt sammen alle sammen. Og hvor folk er også gode til at lave nogle arrangementer sådan efter arbejdstid. Hvor vi kommer ud og ser hinanden lidt fra en anden side end bare sammen med hestene. Som jeg også giver et rigtig tæt bånd. Det betyder rigtig meget for mig at være blevet en del af det her talentprogram, da jeg har brugt rigtig meget tid på at udvikle mig som rytter sammen med min træner Vipsen. Så det er jo et stort skulderklap, at der er nogen, der ser mig som et talent og gider at bruge tid på at hjælpe mig med at udvikle mig.